Isten. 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 Om. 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 Over. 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 Ulykke. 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 Eventyr. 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 Bange. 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 Enig. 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 Giv lov til. Giv lov til. Giv lov til. Giv lov til. Allerede. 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 Låne. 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 I stand. I stand. Om. Om. Over. Over. Ulykke. Ulykke. Eventyr. Eventyr. Bange. Bange. Enig. Enig. Giv lov til. Giv lov til. Allerede. Allerede. Låne. Låne. Begge. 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 Også. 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 Blandt. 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 Engel. Engel. Engel.
Engel. Vred. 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 Nogen. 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 Argumentere. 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 Rundt om. Rundt om. Rundt om. Rundt om. Deltage. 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 Vågen. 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 Begge. Begge. Også. Også. Blandt. Blandt. Engel. Engel. Vred. Vred. Nogen. Nogen. Argumentere. Argumentere. Rundt om. Rundt om. Deltage. Deltage. Vågen. Vågen. Dårlig. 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 Båd. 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 Badeværelse. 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 Strand. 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 Fordi. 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 Blive. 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 Bag. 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 Tro på. Tro på.
Tro på. Tro på. Tilhør. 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 Ved siden af. Ved siden af. Ved siden af. Ved siden af. Dårlig. Dårlig. Båd. Båd. Badeværelse. Badeværelse. Strand. Strand. Fordi. Fordi. Blive. Blive. Bag. Bag. Tro på. Tro på. Tilhør. Tilhør. Ved siden af. Ved siden af. Bedre. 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 Mellem. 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 Bid. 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 Mod. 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 Blok. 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 Blod. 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 Blæse. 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 Sløv. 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 En anden. En anden. En anden. En anden. Publikum. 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 Bedre. Bedre. Mellem. Mellem. Bid.
bid mod mod blok blok blod blod blæse blæse sløv sløv en anden en anden publikum publikum kedelig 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 hvad som helst hvad som helst hvad som helst hvad som helst alligevel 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 undskyld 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 sætter pris på sætter pris på sætter pris på sætter pris på pause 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 lyset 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 tal med tal med tal med tal med insekt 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 berolig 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 kedelig kedelig hvad som helst hvad som helst alligevel alligevel undskyld undskyld sætter pris på sætter pris på pause pause lyset lyset tal med tal med insekt insekt berolig berolig
Kapital. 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 Kaptajn. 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 Omsorg. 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 Tegneserie. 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 Slot. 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 Årsag. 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 Fejre. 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 Århundrede. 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 Bestemte. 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 Vælge. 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 Kapital. Kapital. Kaptajn. Kaptajn. Omsorg. Omsorg. Tegneserie. Tegneserie. Slot. Slot. Årsag. Årsag. Fejre. Fejre. Århundrede. Århundrede. Bestemte. Bestemte. Vælge. Vælge. Cirkel. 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 Klasse. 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 Dygtig. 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 Klatre. Klatre. Klatre.
Klatre. Kyst. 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 Indsamle. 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 Kollegium. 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 Kamp. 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 Selskab. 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 Brokke sig. Brokke sig. Brokke sig. Brokke sig. Cirkel. Cirkel. Klasse. Klasse. Dygtig. Dygtig. Klatre. Klatre. Kyst. Kyst. Indsamle. Indsamle. Kollegium. Kollegium. Kamp. Kamp. Selskab. Selskab. Brokke sig. Brokke sig. Forvirre. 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 Bygge. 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 Lykønskning. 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 Indehold. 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 Skak. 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 Kinesisk. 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 Chokolade. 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 Kopi. Kopi.
Kopi. Kopi. Boble. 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 Juli. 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 Forvirre. Forvirre. Bygge. Bygge. Lykønskning. Lykønskning. Indehold. Indehold. Skak. Skak. Kinesisk. Kinesisk. Chokolade. Chokolade. Kopi. Kopi. Boble. Boble. Juli. Juli. Hule. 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 Klart. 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 Skab. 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 Korrekt. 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 Hoste. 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 Tælle. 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 Pa. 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 Onten. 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 Udveksle. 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 Farligt. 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 Hule. Hule. Klart. Klart. Skab.
Skab. Korrekt. Korrekt. Hoste. Hoste. Tælle. Tælle. Par. Par. Onten. Onten. Udveksle. Udveksle. Farligt. Farligt. Mørk. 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 Død. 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 Kære. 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 Lækker. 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 Forskellige. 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 Svært. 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 Flittig. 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 Dele. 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 Doppelt. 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 Tegne. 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 Mørk. Mørk. Død. Død. Kære. Kære. Lækker. Lækker. Forskellige. Forskellige. Svært. Svært. Flittig. Flittig. Dele. Dele. Doppelt. Doppelt. Tegne. Tegne.
I løbet af. I løbet af. I løbet af. I løbet af. Tidlig. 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 Enten. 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 Andet. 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 Flow. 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 Ingeniør. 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 Nok. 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 Gå ind. Gå ind. Gå ind. Gå ind. Indgang. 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 Flugt. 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 I løbet af. I løbet af. Tidlig. Tidlig. Enten. Enten. Andet. Andet. Flow. Flow. Ingeniør. Ingeniør. Nok. Nok. Gå ind. Gå ind. Indgang. Indgang. Flugt. Flugt. Også selvom. Også selvom. Også selvom. Også selvom. Nogensinde. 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 Ophisse. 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 Forventer. Forventer. Forventer.
Forventer. Kunne. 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 Kravle. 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 Krone. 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 Daglige. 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 Dato. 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 8. 8. 8. 8. Også selvom. Også selvom. Nogensinde. Nogensinde. Ophisse. Ophisse. Forventer. Forventer. Kunne. Kunne. Kravle. Kravle. Krone. Krone. Daglige. Daglige. Dato. Dato. 8. 8. Dinosaurus. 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 Svimmel. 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 Ønske. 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 Støv. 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 Vær. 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 Elfte. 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 Forklare. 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 Fiasko. Fiasko.
Fiasko. Fiasko. Berømt. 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 Fejl. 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 Dinosaurus. Dinosaurus. Svimmel. Svimmel. Ønske. Ønske. Støv. Støv. Vær. Vær. Elfte. Elfte. Forklare. Forklare. Fiasko. Fiasko. Berømt. Berømt. Fejl. Fejl. Favorisere. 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 Befrygt. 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 Feber. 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 Mark. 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 Fylde. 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 Finde. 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 First. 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 Etage. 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 Følge efter. Følge efter. Følge efter. Følge efter. Udenlandsk. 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 Favorisere. Favorisere. Befrygt. Befrygt. Feber.
Feber. Mark. Mark. Fylde. Fylde. Finde. Finde. Først. Først. Etage. Etage. Følge efter. Følge efter. Udenlandsk. Udenlandsk. Glemme. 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 Tilgive. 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 Fjerde. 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 Gevinst. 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 General. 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 Få. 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 Gave. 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 Globus. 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 Lim. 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 Mål. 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 Glemme. Glemme. Tilgive. Tilgive. Fjerde. Fjerde. Gevinst. Gevinst. General. General. Få. Få. Gave. Gave. Globus. Globus. Lim. Lim. Mål. Mål.
Godt. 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 Karakter. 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 Bestå. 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 Græs. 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 Købmand. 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 Dyrke. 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 Vane. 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 Halt. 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 Håndtere. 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 Høst. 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 Godt. Godt. Karakter. Karakter. Bestå. Bestå. Græs. Græs. Købmand. Købmand. Dyrke. Dyrke. Vane. Vane. Halt. Halt. Håndtere. Håndtere. Høst. Høst. Favorit. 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 Fransk. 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 Venlig. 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 Frustrerer. Frustrerer. Frustrerer.
Frustrere. Yderligere. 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 Hammer. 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 Lommetørklæde. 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 Had. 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 Høre. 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 Himmel. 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 Favorit. Favorit. Fransk. Fransk. Venlige. Venlige. Frustrere. Frustrere. Yderligere. Yderligere. Hammer. Hammer. Lommetørklæde. Lommetørklæde. Had. Had. Høre. Høre. Himmel. Himmel. Tung. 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 Skjule. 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 Historie. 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 Ferie. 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 Ærlig. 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 Et hospital. Et hospital. Et hospital. Et hospital. Sulten. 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 Skynde sig. Skynde sig.
Skynde sig. Skynde sig. Gør ondt. Gør ondt. Gør ondt. Gør ondt. Hvis. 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 Tung. Tung. Skjule. Skjule. Historie. Historie. Ferie. Ferie. Ærlig. Ærlig. Et hospital. Et hospital. Sulten. Sulten. Skynde sig. Skynde sig. Gør ondt. Gør ondt. Hvis. Hvis. Vigtig. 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 Ø. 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 Krukke. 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 Lee. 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 Holde. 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 Barn. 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 Køkken. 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 Keeling. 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 Wer Gott. Wer Gott. Wer Gott. Wer Gott. Sø. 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 Vigtig. Vigtig. Ø. Ø. Krukke.
krukke lige lige holde holde barn barn køkken køkken kiling kiling vær godt vær godt sø sø sprog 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 vasketøj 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 dovn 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 lade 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 begrænse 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 linje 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 lyt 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 låse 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 hovedpine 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 knus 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 sprog sprog vasketøj vasketøj dovn dovn lade lade begrænse begrænse linje linje lyt lyt låse låse hovedpine hovedpine knus knus
In. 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 Interessant. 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 Japansk. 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 Liv. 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 Ensom. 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 Masse. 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 Heldig. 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 Maskine. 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 Gal. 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 Måde. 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 In. In. Interessant. Interessant. Japansk. Japansk. Liv. Liv. Ensom. Ensom. Masse. Masse. Heldig. Heldig. Maskine. Maskine. Gal. Gal. Måde. Måde. Marts. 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 Marked. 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 Gifte. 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 Kan. Kan. Kan.
kan betyde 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 medicin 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 midten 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 magt magt Magt. Magt. Sind. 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 Øjeblik. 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 Marts. Marts. Marked. Marked. Gifte. Gifte. Kan kan betyde betyde medicin medicin midten midten Magt. Magt. Sind. Sind. Øjeblik. Øjeblik. Penge. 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 Bevægelse. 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 Film. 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 Skal. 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 Søm. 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 Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Nabo. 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 Aldrig. Aldrig.
Aldrig. Aldrig. Avis. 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 Pæn. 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 Penge. Penge. Bevægelse. Bevægelse. Film. Film. Skal. Skal. Søm. Søm. Brug for. Brug for. Nabo. Nabo. Aldrig. Aldrig. Avis. Avis. Pæn. Pæn. Ing. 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 Højlyd. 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 Varsel. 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 Olie. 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 Enkelt gang. Enkelt gang. Enkelt gang. Enkelt gang. Mål. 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 Mirakel. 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 Mest. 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 Støjne. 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 Ikke noget. Ikke noget. Ikke noget. Ikke noget. Ing. Ing. Højlyd. Højlyd. Varsel.
Varsel. Olie. Olie. Enkelt gang. Enkelt gang. Mål. Mål. Mirakel. Mirakel. Mest. Mest. Støjende. Støjende. Ikke noget. Ikke noget. Blæksprutte. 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 Tit. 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 Kun. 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 Bestille. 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 Ein. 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 Pakke. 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 Smerte. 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 Palads. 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 Omforladelse. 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 Forældre. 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 Blæksprutte. Blæksprutte. Tit. Tit. Kun. Kun. Bestille. Bestille. Ein. Ein. Pakke. Pakke. Smerte. Smerte. Palads. Palads. Omforladelse. Omforladelse. Forældre. Forældre.
passer, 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 fred, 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 fred. Perfekt. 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 Pluk. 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 Billede, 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 stykke, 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 stykke. Plade, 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 digt, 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 digt. Kartoffel, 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 kartoffel. Øve sig, øve sig, øve sig, øve sig. Passer, passer, fred, fred, perfekt, perfekt, pluk, pluk. Billede, billede, stykke, stykke, plade, plade, digt, digt. Kartoffel, kartoffel, øve sig, øve sig, foretrække, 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 foretrække. Offentlig, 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 offentlig. Trække, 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 trække. Elev, elev, elev,
Elev. Skubbe. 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 Kvarter. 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 Temmelig. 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 Hæve. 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 Læs. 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 Ægte. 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 Foretrække. Foretrække. Offentlig. Offentlig. Trække. Trække. Elev. Elev. Skubbe. Skubbe. Kvarter. Kvarter. Temmelig. Temmelig. Hæve. Hæve. Læs. Læs. Ægte. Ægte. Nægte. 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 Reparation. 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 Respekt. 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 Modsat. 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 Udenfor. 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 Forbi. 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 Jordnød. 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 Skræl. Skræl.
Skrald. Skrald. Vær venlig. Vær venlig. Vær venlig. Vær venlig. Dam. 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 Nægte. Nægte. Reparation. Reparation. Respekt. Respekt. Modsat. Modsat. Udenfor. Udenfor. Forbi. Forbi. Jordnød. Jordnød. Skrald. Skrald. Vær venlig. Vær venlig. Dam. Dam. Postkontor. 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 Privat. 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 Hurtigt. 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 Genoprette. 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 Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Rik. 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 Klippe. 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 Rulle. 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 Rose. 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 Siv. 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 Postkontor. Postkontor. Privat. Privat. Hurtigt.
hurtigt. Genoprette. Genoprette. Vend tilbage. Vend tilbage. Rik. Rik. Klippe. Klippe. Rulle. Rulle. Rose. Rose. Siv. Siv. Sejle. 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 Saltet. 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 Gemme. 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 Videnskab. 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 Krasse. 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 Sekund. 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 Synes. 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 Dem. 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 Flere. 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 Form. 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 Sejle. Sejle. Saltet. Saltet. Gemme. Gemme. Videnskab. Videnskab. Krasse. Krasse. Sekund. Sekund. Synes. Synes. Døm. Døm. Flere. Flere. Form. Form.
Hylde. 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 Skinne. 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 Skyd. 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 Kort. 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 Råbe. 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 At vise. At vise. At vise. At vise. Genert. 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 Skilt. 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 Stille. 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 Siden. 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 Hylde. Hylde. Skinne. Skinne. Skyd. Skyd. Kort. Kort. Råbe. Råbe. At vise. At vise. Genert. Genert. Skilt. Skilt. Stille. Stille. Siden. Siden. HR. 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 Sæd. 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 Sjette. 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 Størrelse. Størrelse. Størrelse.
Størrelse. Søvn. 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 NYSE. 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 Så. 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 I jord. I jord. I jord. I jord. Sick. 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 HR. HR. Sid. Sid. Sjette. Sjette. Størrelse. Størrelse. Søvn. Søvn. NYSE. NYSE. Så. Så. I jord. I jord. Brug. Brug. Sæk. Sæk. Skræmt. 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 Syvende. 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 Noget. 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 Snart. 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 Sur. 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 Plads. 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 Ulv. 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 Tale. Tale.
Tale. Tale. Brug. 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 Edderkop. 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 Skræmt. Skræmt. Syvende. Syvende. Noget. Noget. Snart. Snart. Sur. Sur. Plads. Plads. Ulv. Ulv. Tale. Tale. Brug. Brug. Edderkop. Edderkop. Spredet. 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 Eon. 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 Stå. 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 Trin. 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 Stadig. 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 Mærkelig. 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 Strejke. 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 Dum. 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 Sådan. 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 Solrig. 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 Spredet. Spredet. Eon. Eon. Stå.
Stå. Trin. Trin. Stadig. Stadig. Mærkelig. Mærkelig. Strække. Strække. Dum. Dum. Sådan. Sådan. Solrig. Solrig. Lever. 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 Sød. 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 Svinge. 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 Bor. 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 Tage. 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 Smag. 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 Underviser. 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 Fortæl. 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 Forfærdeligt. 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 En. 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 Lever. Lever. Sød. Sød. Svinge. Svinge. Bor. Bor. Tage. Tage. Smag. Smag. Underviser. Underviser. Fortæl. Fortæl. Forfærdeligt. Forfærdeligt. En. En.
Teater. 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 Tyv. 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 Tænke. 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 Dette. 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 Selvom. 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 Igen. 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 Kaste. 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 Bene. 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 Lille bit. Lille bit. Lille bit. Lille bit. Træt. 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 Teater. Teater. Tyv. Tyv. Tænke. Tænke. Dette. Dette. Selvom. Selvom. Igen. Igen. Kaste. Kaste. Binde. Binde. Lille bit. Lille bit. Træt. Træt. Sammen. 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 Tunge. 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 Fej. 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 Rive. Rive. Rive.
rive deres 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 disse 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 tur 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 by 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 rejse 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 skat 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 sammen sammen tunge tunge fej fej rive rive deres deres disse disse tur tur by by rejse rejse skat skat problemer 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 tillid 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 to gange to gange to gange to gange forstå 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 universitet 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 kid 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 nyttig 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 langt langt
langt langt tandpasta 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 udsigt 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 problemer problemer tillid tillid to gange to gange forstå forstå universitet universitet ked ked nyttig nyttig langt langt tandpasta tandpasta udsigt udsigt landsby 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 vente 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 væk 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 vil have vil have vil have vil have vis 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 have på have på have på have på hvad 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 hvor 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 hvilken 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 hvorfor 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 landsby landsby vente vente væk
væg, vil have, vil have, vis, vis, have på, have på. Hvad? Hvad? Hvor? Hvor? Hvilken? Hvilken? Hvorfor? Hvorfor? Vilje, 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 uden, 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 uden. Undre mig. Undre mig. Undre mig. Undre mig. Arbejde. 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 Garn, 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 endnu, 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 endnu. Zigzag linje. Zigzag linje. Zigzag linje. Zigzag linje. Tandpine. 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 Som regel. Som regel. Som regel. Som regel. Vilje. Vilje. Uden. Uden. Undre mig. Undre mig. Arbejde. Arbejde. Garn. Garn. Endnu. Endnu. Zigzag linje. Zigzag linje. Tandpine. Tandpine. Som regel. Som regel.